Er du i en konstant kamp for at tabe dig og føler, at dine anstrengelser ikke bærer frugt? Bare rolig, det er ikke din skyld. Den virkelige synder kan være dit langsomme stofskifte. Bliv hos mig indtil slutningen af denne video, jeg er sikker på, at jeg kan hjælpe dig. Jeg hedder Renata, jeg er ernæringsekspert, og hver dag ser jeg patienter, der står over for de samme udfordringer. Jeg ved, hvad du går igennem, og jeg er her for at hjælpe dig. Indtil slutningen af denne video vil jeg dele vigtige detaljer om slimsure og give dig 2 vigtige advarsler, så du ikke sætter dit helbred og din pengepunkt på spil. Det første, du skal vide om slimsure, er, at det udelukkende sælges på den officielle hjemmeside. For at forhindre dig i at spilde dine penge på forfalskninger og risikere dit helbred, har jeg efterladt linket i den første kommentar til denne video. Jeg fik endda en utrolig rabat, som vil hjælpe dig med at tabe dig for meget lidt. Jeg opfordrer dig til at tjekke det ud. Slimsure er en naturlig revolution, der er designet til at frigøre din krops potentiale. Glem alt om radikale diæter og hård træning. Dette kosttilskud arbejder intelligent sammen med din krop. Ved at indarbejde slimsure i din daglige rutine vil du opleve fantastiske forandringer. Ikke kun en fysisk forvandling, men også en øget vitalitet og optimisme. Forestil dig, at du går i tøj, som tidligere virkede uopnåeligt, og at du får begejstrede komplimenter fra folk omkring dig. Slimsure er et af nutidens mest efterspurgte produkter takket være dets helt naturlige formel og mangel på bivirkninger. Hvis du føler, at du har lokaliseret fedt, mangler livskvalitet, let bliver træt i dine daglige aktiviteter, oplever åndenød på grund af vægten, ikke kan gå i dit yndlingstøj, lider af lavt selvværd, har prøvet at tabe dig uden held og føler dig uønsket af din partner, så har jeg gode nyheder til dig. Løsningen er enkel. Alt, hvad du skal gøre, er at tage 2 slimsure-kapsler om dagen før måltiderne. Du vil snart begynde at fjerne ophobet kropsfedt, kontrollere dit blodsukker, genoprette dit stofskifte, reducere din appetit og opleve en mærkbar forbedring af dit humør og dit velbefindende. Du vil også lindre stress, forbedre din søvn og begynde at nyde et mere mættende, aktivt og lykkeligt liv. Og ja, du vil igen se dig selv i spejlet med kærlighed og tiltrækning, og din partner vil begynde at begære dig igen. Det er dog vigtigt, at du er forsigtig. Kun den originale slimsure kan tilbyde alle disse fordele. Den store efterspørgsel har ført til en spredning af efterligninger, som ikke kun er ineffektive, men som også kan bringe dit helbred i fare. For din egen sikkerheds skyld har jeg inkluderet et link til den officielle hjemmeside i den første kommentar til denne video, så du er sikker på at få den ægte vare. Hvis du stadig ikke er sikker på, om du vil tage springet, kommer slimsure med en 30-dages pengene tilbage garanti. Hvis du af en eller anden grund ikke er tilfreds, kan du anmode om fuld refusion, så du har intet at tabe. Men vent ikke længere, for slimsure, som er et af de mest populære produkter i øjeblikket, bliver hurtigt udsolgt. Dette produkt er fremstillet med enestående kvalitetskontrol, og der produceres kun 2.000 enheder om året, hvilket betyder, at du kan løbe tør. Gør noget nu, og sørg for at få fat i det, før det er væk. Husk, at slimsure kun er tilgængeligt på den officielle hjemmeside, og linket findes i den første kommentar. Jeg håber, at denne video har været nyttig for dig. Pas på dig selv, og vi ses snart.